Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket, Islams sande DNA. I dag der sidder jeg ude på min terrasse nu her til formiddag. Og som I sikkert kan høre, så er der fuglefløjt. Jeg sidder her og nyder den danske natur. Den video, som jeg skal lave i dag, den er på en eller anden måde lidt tung at lave. Og grunden til, den er det er fordi, jeg er lidt ærgerlig. Jeg er lidt ærgerlig over vores kirkelige ledere her i Danmark. Jeg er ærgerlig over vores præster og vores biskopper. Og her tænker jeg både på de lutherske, altså folkekirkens. Jeg tænker også på katolikkerne. Og jeg tænker også på frikirkernes præster. Jeg er ærgerlig over formændene for de kristne organisationer. De er gået ind i et samarbejde i en organisation, som hedder RESAM. Det står for Religion og Samfund. Og når man går ind på deres hjemmeside, så det allerførste, man bliver mødt med, den allerførste sætning, man bliver mødt med, det er: der er mere, der samler os, end adskiller os. Rent værdimæssigt, så gælder det måske i nogen grad for kristendom og jødedom. Men det gør det altså ikke for islam. Men lad os lige prøve at se videoen igennem, og så vil jeg undervejs kommentere på de ting, der bliver sagt. Danmark. Vi har brug for at tale sammen. Vi har brug for at tale sammen om, hvordan vi tager imod, og hvordan vi behandler hinanden. Vi har brug for at tale om vores gæstfrihed. Mennesker har gennem alle tider flyttet sig rundt i verden. Mødet med det fremmede har altid været en del af livet. I Danmark har vi altid gjort, hvad vi kunne for at beskytte vores land og vores værdier. Men vi tror også på, at vi bliver stærkere og rigere i mødet med den fremmede. Vores glæde og stolthed over Danmark og vores værdier skal ikke stå i vejen for næstekærligheden til den fremmede. Mange af os har en stærk tro. Og mange af de, der kommer hertil, har også en stærk tro. Det ved vi fra møderne og samtalerne med hinanden. Umiddelbart så kan det jo lyde rigtig godt og rart og dejligt. Og det hele her er jo tydeligvis pakket ind i meget varme følelser og appellerer til et ønske om samtale og samarbejde. Og ja, næstekærlighed er vigtigt. Vores stolthed over de værdier, vi har, må ikke stå i vejen for næstekærligheden. Det ville da også være mærkeligt, eftersom en væsentlig del af vores danske værdier er næstekærligheden. Men spørgsmålet er bare, om det kan lade sig gøre. For ikke så længe siden, så sagde Mette Frederiksen, vores statsminister, om coronavirusen, at coronavirusen forhandler man ikke med. Det er fuldstændig korrekt. Coronavirusen, den kan man ikke forhandle med. Coronavirusen har overhovedet ingen som helst respekt for menneskeliv, og den har ingen forhandlingsvilje. Problemet er, at det samme også gælder for coronavirusen. Det samme gælder for islam. Og nu kommer der i videoen en noget besynderlig påstand. Pligten over for den fremmede er en central del i alle religiøse traditioner. Uanset om vi er jøder, Eller kristne. Eller muslimer. Uanset om vi er jøder, Kristne. Eller muslimer. Efter den oplysning, så var jeg nærmest nødt til at flytte parasollen lidt tættere på, så jeg kunne sidde i skygge, for nu blev det lidt for ulideligt. Pyha! Det skulle altså være en fælles tradition for kristendom, islam og jødedom
med næstekærlighed? Det kommer nok an på, hvad man mener, når man siger næstekærlighed. Lad os lige prøve at se lidt på, hvad Koranen siger omkring det. Det første, jeg vil finde frem, det her det er jo Ellen Wulffs oversættelse. Det første, jeg finder frem, det er sura 4 og vers 89. Der står der sådan her. De ville ønske, at I var vantro, ligesom de selv er vantro, således at I var lige. Altså, man er altså ikke lige vantro og tro imellem. Tag ikke nogen af dem til venner, før de udvandrer for Guds sag. Og at udvandre for Guds sag, det betyder jo, at man er blevet muslim. Med andre ord, en muslim kan altså ikke være ven med en ikke-muslim. Man kan først tage sig venner blandt dem i det øjeblik, at de bliver muslimer. Hvis de vender sig bort, altså hvis de afviser, skal I pågribe dem og dræbe dem, hvor I end finder dem. Tag ingen af dem til ven eller hjælper. Det er så islams næstekærlighed. Nu kunne man jo sige, det er et enkeltstående tilfælde, at det ikke taget lidt ud af kontekst. Jamen lad os da prøve at tage et eksempel mere. Det her det er fra sura 9, og det er de første 5-6 vers. En erklæring fra Gud og hans udsending om at sige sig fri af dem, som bliver sluttet pagt med, af dem, der sætter andre ved Guds side. Det er altså en pagt, som Mohammed og muslimerne har haft med ikke-muslimer. Drag omkring i landet i 4 måneder. I skal vide, at I ikke kan unddrage jer Gud. Gud vil gøre de vantro til skamme. En kundgørelse fra Gud og hans udsending til menneskene på dagen for den store valgfart. Gud siger sig fri af dem, der sætter andre ved Guds side, og det samme gør hans udsending. Hvis I omvender jer, vil det være bedst for jer. Hvis I vender jer bort, skal I vide, at I ikke kan unddrage jer Gud. Forkynd dem, der er vantro, en pinefuld straf. De vantro, de skal altså forkyndes en pinefuld straf. Dog ikke dem, som I har sluttet pagt med, af dem, der sætter andre ved Guds side, men som aldrig har ladt jer i stikken eller hjulpet nogen imod jer. Pagten med dem skal I overholde tiden ud. Gud elsker de gudfrygtige. Det, der foregår her, det er altså, at der har været nogle aftaler, og dem, som man har lavet aftale med, som ikke har brudt aftalen, ja, dem skal man altså overholde aftalen med tiden ud, det vil sige til tidsfristens udløb. Og så står der videre, når de fredhellige måneder er omme, skal I dræbe dem, der sætter andre ved Guds side, hvor som helst I finder dem. I skal pågribe dem, belejre dem og lægge på lur efter dem i hvert et baghold. Men hvis de omvender sig, holder bøn og giver almisse, så lad dem frit gå. Gud er tilgivende og barmhjertig. Hvis en af dem, der sætter andre ved Guds side, søger beskyttelse hos dig, så giver han beskyttelse, så han kan høre Guds ord. Og lad ham derpå nå frem til et sted, hvor han er i sikkerhed, fordi er folk, der ikke har viden. Nogle gange så kan man møde den påstand, at det her kun gælder for dem, der ikke overholder aftalen. Men som vi kan se, så er det ikke tilfældet. Forskellen på dem, der overholder aftalen, og dem, der ikke har overholdt aftalen efter muslimers opfattelse, det er, at dem, der ikke har overholdt aftalen, for dem, ja, der har de altså 4 måneder til at drage omkring i landet, inden hammeren den falder. Hvorimod dem, der har overholdt aftalen, der skal man fra muslimernes side overholde aftalen indtil tidsfristens udløb. Den oprindelige tidsfrist altså. Men uanset om det er den oprindelige tidsfrist udløb, eller om det er udløb med de 4 måneder, så skal man altså dræbe og forfølge dem, som man har aftale med, og som ikke er muslimer. Lad os prøve at tage et vers mere, for ligesom at sætte det endnu mere i perspektiv. Sura 98 og vers 6. De, der er vantro blandt skriftens folk, og dem, der sætter andre ved Guds side, er i helvedes ild. Der skal de forblive til evig tid. Det er sådan set okay. Det handler jo om, hvad der sker efter døden. Så det kan vi tage stille og roligt. Men den sidste sætning i vers 6, den siger, de er det værste af skabningen. I vers 7 står der, de der tror og gør gode gerninger, er de bedste af skabningen. Her sættes der altså et klart skel mellem de
vantro og de troende, mellem ikke-muslimer og muslimer. Muslimer, det er de bedste af skabningen, og alle andre er de værste af skabningen. Det vil sige, at som kristen, så er jeg altså værre end en hund. Jeg er værre end en rotte. Værsgo og skyld. Og du behøver da heller ikke tage mit ord for det. Reliance of the Traveler. Det er en sammenfatning af sharia ifølge de 4 sunni-skoler. Sunni-islam, det udgør ca. 85% af alle muslimer i verden. Og de har også noget at sige omkring det her. Og sjovt nok, ja, så er deres konklusion på Koranen og hadith, den er præcis den samme, som jeg lige har nævnt. Lad os prøve at kigge på det. På side 599, allerøverst, i det der hedder kapitel eller bog nummer O. Det går efter alfabetisk rækkefølge, nemlig O. Og så er det afsnit 9. Der står der jihad. Og her står der, at jihad betyder at bekrige ikke-muslimer. Og at det peger på krig frem mod at etablere religionen. Det vil sige, formålet med jihad, det er altså at etablere islam. Så bliver det altså ret vanskeligt med den der næstekærlighed. Det var så første del af den her video. Jeg ved ikke, om der kommer en anden del, men det var i hvert fald første del. Der er meget mere at tage fat i. Hvis du gerne vil støtte kanalen her, så kan du blandt andet gøre det ved at abonnere på kanalen. Det gør du ved at klikke på abonner-knappen, som sidder hernede. Og så er det jo en god idé lige at klikke på klokken og klikke på alle, for så får du nemlig besked hver gang der kommer noget nyt på kanalen, og så går du ikke glip af noget. Og ellers så vil jeg bare opfordre dig til at dele videoerne, dele kanalen. Jeg vil opfordre dig til at kommentere på videoerne. Og endelig gå jihad på like-knapperne. Har du lyst til at støtte mere end det, ja, så kan du også støtte økonomisk. Og der ligger et link i beskrivelsen, så kan du betale via PayPal. Enten som et engangsbeløb eller som et månedligt beløb. Tak fordi du så med. Vi ses i næste video. Velkommen til Islam.